Velkommen til den her video. I dag er der skal vi spille Fortnite sammen med min lillebror. Hej. Og Mathias, skal vi lave en challenge til? Det kan vi godt. Hvad okay. Skal det være? Det ved jeg ikke. One cheese challenge. One cheese challenge, okay. Det var også det, vi går i sidste vi lavede i. Ja. Vi bare lade den til lidt, jo. Ja. Der er okay, et kister. Ja, ja. Og i sidste video, gik det godt? Det kan man nærmere ikke, det kan man ikke lige sige. Det kan man ikke lige sige, men ikke, vi skal bare ikke samle noget op. Kun, vi må samle, vi skal smadre en kist, og det er hvad vi har, et helt game. Vi må selvfølgelig gerne samle, Gud. Altså skud, ja. Yeah. What, Nick? Jeg fik et nyt våben, jeg aldrig har prøvet før. Det er en shotgun med 16 skud. Så fik jeg 2 chuck blazes og 3 minis. Der er en, og der kommer går af, op til dig, Nick. Ind i huset. Yes. Og han er lige her. Nick, jeg har aldrig... What, den skader mig, den her nye gun. 185. No. Men i hovedet. Okay. Jeg har fandme ikke. Har du ikke flækket en kist, eller fået en kist? Nej, der var en 0 kister inde i det her hus. Oh shit. Men vi skal altså bare have en masse skud og sådan noget, yes. Det er altså meget vigtigt. Og ja. Ja. Vi skal bare have skud. Hov, oh, Nick, herovre, der er en kist. Ja. Der. Hvor? Lige der. Der er faktisk 2. Men du må kun tage den ene. Ja. Jeg tager skuden lige her. Der er sådan en skudting her. Der. Åh, oh, du fik en shotgun. Nice. Hvad fanden er det her? Åh, oh, det er sådan en fort ting. Ej! Hvad? Pis. Er der en? Jeg har lige ramt her. Kom til at køre ind i en. Okay. What? Kører du ind i en? Du er seriøst bare dog. Åh oh, nej, kom med Mathias, ind! Au! Ind! Jeg så også inden. Jeg er ikke dum. Nick, bilen går i stykker. Bare kør. Og Nick? Ja. Vi har altså ikke mere healing af hvad vi har lige her. Okay? Har du egentlig noget healing? Nej. Ej, så har vi kun 3 minis og 2 chuck sprays. Det er meget. Ja, det er det faktisk. Nej! Shit, hvor heldigt, mand. Jeg tager udforsker lige det her, okay? Altså med skud og sådan noget. Okay, godt, ja. Jeg tager skuden i den her. Nej, det må man vist ikke. Yes. Du må ikke åbne nogen kiste, jo. Okay. Altså, jeg... Nick, jeg vil ikke sige, at jeg skal lige spørge... Nick! Der er lige... Der er team lige her! Nick! Hvad? Op! Nick! Op på taget af hele benzintanken! Der er team! Nej, jeg har drømt... Er der et team? Ej, jeg kan... Nå! Fanden! Jeg har lige taget tanken rundt. Jeg har lukket den ene. Men. Godt. Fuck, man. Shit, man. Tag mig nu for helvede. Godt. Ja. Men altså, vi er jo allerede i top 60. Det er jo faktisk meget godt. Yes. Ah, det er jo. Det er da ret godt. Men, Nick, teknisk, må vi gerne gøre det her? Brug den her? Nej. Det er jo ikke en kist. Ja, men det er stadigvæk det jo. Okay. Vi har det, vi har det jo. Så, vi har 2 shotguns, faktisk. Du har lige taget en splokspids. Den er Nå ja, den skal jeg smide det. Jeg synes, smider jo de alle 4.
Hvor mange har du til at starte med? Jeg har fire. Jeg havde to til at starte med. Så bruger og vi nu bare er to. okay. Kom nu! Ja. Ej, helt lov, du. Helt lige, du. Hvorfor? Du er lov. Du er fuld lov, du. Jeg skulle ikke lov. Altså, jeg bruger kun de to her. Og så er det bare ud. Ja. Sådan der. Gør det. Ind. Ad nu! Og du har minis! Ikke, vi skal spare på det. Ikke, nu har vi en mini tilbage, og det er det. Ja. Altså, ikke, vi skal jo spare på vores ressourcer. Ja, men altså. Det er også godt at have lidt liv. Ja, men vi skal så også spare på det. Ja. Altså, vi har jo også dræbt folk. Og den her nye shotgun her, som jeg i hvert fald først så nu, den er i hvert fald ret god. Hvad fanden kan man? Åh, oh, der er mennesker. Ja. Hvor er den liv? Herop på taget. Derovre. Lige her. På det her tag. Nu er inde i det der hus der. Må man gerne bygge? Ja. Yes. Men hvad? Så er det sådan der. Den kunne ikke bygge. Slap nu af. Oh, bro. Der. Jeg har knocket en. Jeg giver op. Og han har jo en teammate. Han er skud. Ja, det er jo. Det er godt. Og vi, Nick, vi går ikke efter det der team dernede, som vi kører væk fra nu, okay? Hvor? Der var et team, og den kan være forbi. Så det går vi altså ikke efter. Nej, det er jo nej. Vi er faktisk i top 40, og det er faktisk meget godt. Ej, Nick, han er solo, ham der. Hvem? Der var en sådan lige der eller et eller andet. Han er faktisk lige ved det der. Nick, er du blind, eller hvad? Hvor fanden? Altså, jeg kan synes. Det er en bot! Ja, nej, det er det sgu da ikke, jo. Altså. What? Hun står bare stille. Hvad fanden? Hvad fanden? Hvor? Nå. Dumme. Hun var nok næsten disconnected, eller hvad? Ja, hun var nok disconnected, eller et eller andet mærkeligt. Sikkert. Ja, der er om, 33 tilbage. Ja, hvorfor spiller du en marker? Fordi så ved jeg, hvor jeg skal hen. Jo. Det ved jeg i forvejen. Bare sådan, hvor langt der er. Okay. Det gør jeg også nogle gange. Altså. Ja, det er rart at vide, hvor langt der er nogle gange. Men hvad er vi så? Altså. Og så hvis man er helt over på den anden side af mappet, så skal man lige vide, er der 200 meter, eller er der 700 meter? For hvis der er 200, så skal man ikke skynde sig. Og hvis der er 700, så skal man fuldstændig skynde sig. Så er det lidt rart at vide, om der lige er lidt. Så er det godt. Og skal vi bare blive her, det jo? Jo. Vi er endnu højere end os. Skud. Jeg har ikke udforsket det her sted endnu. Nick. Hvad? Jeg er jo ikke inde i din bil for helvede. Nej, men jeg skal bare have det her sted, så det er på mappet. Jeg har aldrig været her før. Okay. Jeg skal nok komme tilbage til nu. Nu. Nu det jo. Nogle gange er der også bare lige lidt halvblind. Jo, halvblind. Så, altså. Lige lidt halvblind. Og den her, den må man nok ikke bruge. Og vi skal ikke miste liv.
gør den ikke. Fuck, den har meget liv. Ja. Pisdyr. Nick. Åh, oh, jeg må... Åh! Oh! Hvad? Hvad fuck? Nick! Et helt team her. Fuldstændig. Chokkede mig. Jeg var i gang med at smide en pistol, fordi jeg så en pistol. Hvad fanden? Jeg kunne ikke se ham der den anden, men jeg dræbte den ene. Du dræbte den ene. Jeg flikkede mig sådan en sur. Hvor fuck var ham der den anden, det jo? Altså, jeg så ham i hvert fald. Han havde sådan en den der der skudt to gange i gangen. Jamen, hvor var han? Det ved jeg ikke. Altså, jeg var nok den ikke. Nå, tak fordi I så med, og ja, husk også se det. Husk at like, sub. Vi ses i den næste video. Like, okay. Subscribe, og ja, vi ses i den næste video. Hej hej.